så til fordel for de åbne biler. Det er en god at sige, at jeg flytter til en eller anden lille flække, som ingen har hørt om. Hallo, folk har hørt om det. Okay, hvad hedder det så? Man kan finde på et hver verdensgård. Hvad hedder det? Folk de valgfolder til fra alle verdenshjørner. Hvad hedder det? Beaumont. Beaumont? Hvor helvede er Beaumont? Always right, we never done the right thing.
og hendes søn. Var det Ron? Ren. Tal højere, da herren hører min stemme. Ren. Ren McCormack. Ren McCormack. Ren? Interessant navn. Er det en forkortelse af noget? Nej. Lad mig byde jer til, sammen med min kone Maja og vores datter Avril, at deltage i denne morgens sammenkaldelse. Spørg din mor! Det har vi allerede gjort, Pastor Mort. Og hun sagde, du var okay med hende, hvis du var okay med dem, så er du okay med dem? Klokken 10. Klokken 10. Virkelig god prædiken, Pastor. Tak skal du have også. Og det er især Walt Whitman og rockmusik og lytter til musikken i jeres sjæl. Jeg mener altså, hallo! Hvem vil slippe det? Ypper lovprisning. Det må jeg nok sige først. De her,
Tag! Hop tungen tilbage i munden, lad os komme afsted. Okay. Vi ses. Hvor skal du hen? Hvor tror du? Og hvis der er nogen, der spørger jer, så var jeg sammen med jer hele aften. Okay? Thank you.
Jeg er Ren McCormick. Vi mødtes efter kirken i går. Jeg skal gå i jeres klasse nu. Hvad er der godt nok lille, hva'? Howdy! Hvad sagtens kan jeg bære? Hey, mister, du gik ind i mig. Undskyld, mand. Jeg står sikkert op for, mand. Jeg sagde undskyld. Du har den nye fra Chicago, eller ikke? Måske. Smart ass, hva'? Prøv at høre her. Hvis du skubber til folk, så skubber de tilbage. Og før du ved alt, så har du skubbende mennesker. Kan du fatte det? Ja, bare rolig, mand. Må jeg spørge noget? Ja. Den hat, du har rundt med der. Hvad er der med den? Ser det jeres herre, så er det, hvor du købte den. Skulle du forestille en eller anden dum joke? Nej. Bare rolig. Det var en virkelig god joke. Det var drogen, jeg startede kraftedet med hjælp! Det er jo ikke nok! Slå mig ihjel! Dræb mig lige! Det er det spændende, jeg hører lige siden jeg kommer til! Hvem er Cormac? Willard Hewitt. Willard, fortæl mig lige. Hvad fanden laver man her, når man er halvt lidt sjov? Jeg er udover det. Har I nogen biografer? Nej. Hvad med indkøbscentre? Nej. Hvad med diskoteker? Heller ikke. Hvad så med? Nej, niks. Altså, jeg har et bowlingcenter ude ved motorvejen. Wow. Jeg beundrer jer sgu. Jeg kunne aldrig gøre som jer. Aldrig. I never walk when I can't walk. I don't believe I ever could. People try to slow me down. Say, boy, you really should. Ham den nye er helt til grin, haha.
Meget sjovt. Mr. Shute? Vil du informere din... ven? Det er forbudt. Hvad? Hold nu mund, okay? Rigtig klart. Ren her, han er meget ked af det. Han kender ikke til vores love, men jeg skal nok sørge for at sætte ham ind i det. Udmærket. Og jeg forventer at se jer begge på mit kontor. Og har vi ikke alle steder, vi burde være? Jo. Okay, så træk mig ind til siden, fordi min musik var for høj, eller hvad? Styr til siden, Knæk. Sæt ham fast.
kysse mig og røven. De virker flinke.
bare sjov. Det er klar over Wire. Den her slags musik, den er opløftende. Den forbi jeg ikke selv. Counting in blocks in a time, managing to smile with a smile.
og løfter op og siger, jeg er kongen, jeg er kongen. Hvad har du læst en bog? Ja, så bagsiden, ikke? Den tog vi ikke på. Og det er så meget bedre end bog. Der er de her ridder til hest, og de dystre turneringer, og til sidst, så angriber de slottet. Ja. De er så ridder og bogmål på i overalls og kører trucks. Hey, Willard. Hey, hvordan skal jeg? Er det også meget okay? Er du også det? Hey, Willard. Nå, vi ses, ikke også? Where all the good men go.
Hold kæft, Frost. Wow, Chuck. Kommer man for... Hvad siger du, når klokken 8? Hvem snakker så til mig selv? Slap nu af, skat. Jeg har sig. Slap af? Du skal aldrig fortælle mig, hvad jeg skal gøre. Jeg ved godt, hvad dine tre veninder synes om mig, og det er noget pis. Jeg er det bedste, du kan få her i byen. Og de tre tæver, må du længe sådan en veranda. Kom, vi skrider. Nej. Gå ud i bilen. Nej. Undskyld mig. Ja, du forstår. Jeg sagde nej. Det er sgu da egentlig meget frejt. Præstens datter begynder at sige far. Lad mig være, Chuck. Jeg synes, jeg hørte ikke sige nej, Chuck. Synes ikke, det kommer dig ved. Ariel, du kan have inviteret der, Bjørs. Nå ja, undskyld mig. Vi er jo aldrig blevet formelt introduceret. Ren McCormick. Fjern din op fra min ansigt. Hvad tror du? Ja! Skal vi starte? Det er der, så kom jeg! Værdsætte kunders velvære og sikkerhed. Synes du, det er sjovt, eller hvad? Cranston, din pickup truck er parkeret på handicapparkeringen. Den er til folk med fysiske, ikke psykiske handicap. Vi to, vi er ikke færdige med formand. Må jeg ikke dog hamre ham en? Rødet, hvad er det, din mor plejer at sige? Før du knytter næven, vær sikker på, at det er din kamp. Jamen. Det her, det er ikke din kamp. Og har I ikke tid, at skulle være hjemme på? Jo, jeg har også den morgen på. Ja, det er godt, fordi du skal. Jeg skal ikke. Kom her. Og McCormick? Jeg ved det. Jeg skal nok aflevere min formue. Ja. Du kommer her efter skole i morgen. Virkelig? Så jeg er ikke fyret? Nej, og stik bare endnu. Jeg skal nok tage mig det her. Tusind tak. Meget dum, eller meget modig. Hvad tror du selv? Jeg er helt støttet med det. Kom, der er noget at se. Har du ikke en tid, du skal være hjemme på? Jeg har
være sikker. Har du lyst til at kysse mig? Måske en eller anden dag. En eller anden dag? Hvad mener du det? Jeg har flere, der er blevet kysset en del, og måske vi længe tåle sammenligning. Du har virkelig ikke høje tanker om mig. Jeg har højere tanker om dig, end jeg troede. Skal jeg følge dig? Virkelig derinde, hva'? Ja, det gjorde du. Ja, jeg bliver bare altid så nervøs. Det er helt skør. Det går bare galt hver gang, jeg prøver. Ja, din mor sagde, du var god. Hun sagde, du var så god. Godnat, Mrs. Moore. Godnat, Britt. Jeg vil ikke have søvn igen. Ingen respekt for autoriteter, og alle kender sig, at han er en ballade med jer. Hvem er alle? Bridge Club, helt ærligt. Ariel! Hvad skal jeg stille op med dig? Med mig? Far, på det sidste har vi lavet andet, end at prøve at finde det værste i folk. Og så finder du det jo. Nå. Hvor kom det så fra? Fra dig. Prøv at høre. Prædiken i dag, den er, at verden er ond, og Ariel burde låses inde i et tårn. Det er en smule overflad. Synes du ikke, hun er nemt? Nej, jeg gør ej! For jeg føler mig som en fange, og jeg havde det virkelig! Ja, nogen er nødt til at stå i bordet. Ja, jeg sagde ikke noget. I don't enjoy being the devil. I don't really stand no. But then I think, what if I fail? How can I jump at the goal? I strive to be a good dream. I try not to go overboard. But then I think, if I can reach them, how can I face my Lord? So help me show the Bible. Every day's a struggle still. That's what's with them. But I might
for sent. Men coach, den kommet til skade. Prøv at se hans øje. Ja, og hans hånd, den helt smadret. Will it do? Stop! Lad være med at spille sin energi. Eller min tid. På endnu en dårlig undskyldning. Jamen coach, det er ikke en dårlig undskyldning. Efter Ren havde fået mig hjem i går, der blev han overfaldet. De hoppede bare på ham, der var min sex. Will it, der var tre. Nogen du kender? Der er ikke flere, jeg havde tænkt mig at bede mig om deres navne, hvis det er det, du mener, coach. McCormick! Når du ikke selv laver ballade, så ser du som om, du finder dig alligevel. Og Ariel, jeg var altså hurtigt til at holde dig for den fyr. Jeg blev bedt om at holde et øje med dig, og jeg kan sige... Surprise! Så min far ringer til dig. Og det vil gøre livet meget lettere for os alle, hvis du vil samarbejde. Nå, så må min far også ringe til dig, så du konstant er over mig på den måde. Den mund, du render med! Der er sikkert grund til, at din far flyttede i første omgang. Wow, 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 rolig, rolig. Tæl til 10. Mor siger, at man bare skal tælle til 10. Du må gøre et klogeligt løb til Hewitt. Ariel, tilbage til træningen. Og McCormick. Jeg vil give mig 30. Det mener du ikke, coach. Du har ret. 50. Ej, coach, hør nu her. Han er kommet til skade. Han faker ikke. Tak for deres diagnose, Dr. Willard. Du kan også give mig 50. Nå, så vi morer os. Faktisk, så kan I alle give mig 50. Oh. Stak jo bære, Mr. McCormick. Hvad gør det? Og en, to, tre. Sure, that's what it takes. Heaven, hills, the
fest. Så lad os i dag minde os selv om, at denne lov ikke handler om at danse. Denne lov er en hyldest. Vi er hyldest til fire unge mennesker, der havde en lovende fremtid her i bogbranchen. Yeah.
Ej, det er herligt. Giv nu fyren en
en chance. Det betyder ikke noget. Det er unaturligt. Det er lige så let, som man er at svømme. Hvad siger du, knægt? Jeg kan heller ikke svømme! Jeg kan bare se på ham. Ja.
sagt til Harald, at... Ja, jeg har fortalt det hver gang, du har ringet. Tak. Hun har været travlt. Hende har pigeret to år, så vil de joke for at lave lidt. Nå, jeg kom lige derfra, hvor de joke sagde hende for flere timer siden. Nå. Vej. Det er Mellevej. Mr. Fransker. Aftenpastor. Jeg ved ikke, hvad efter er jo. Det er en smule set. Synes du ikke, Mr. Fransker? Jo, det er også der, hvor der er ikke hjemme. Ja, det gør jeg også. Nå, men godnat, Mr. Cranston, og næste gang, så skal vi have hovedet og beregningsgæster. Ja, så. Hvor er hun? Hun sagde, hun tog til Vindy Joe for at lave lektier. Hun er der ikke. Vidste du det? Nej, det gjorde jeg ikke. Nå, hvordan føles det så, Vej? Nu har hun også gjort for dig. Jeg ser intet for at få en forklaring fra hende. Det var slemt nok, når du var rundt på ham, Chuck Cranston. Nu er hun midt om natten med en ballademater, den lægger ud for mig og hele byrådet. Hvor længe kan du blive ved med at forsvare hende? Jeg forsvarer hende ikke. Vi er på hver side her. Eller er vi? Hvor har du været? Jeg forstår. Jamen lad nu være. Vi ved godt, du ikke var hos hende, Joe. Jeg gider altså ikke have, at holde øje med mig. Lille skat, hvordan kan vi lide, at du ikke er syg, når du kommer ned til? Vi er bekymret for dig. Bekymret for mig? Hvordan kan det så være, at når jeg er herhjemme, så interesserer jeg mig overhovedet ikke for, hvad jeg hverken føler eller tænker? Men det er sådan, at jeg troede, den dør, så du bare, stadig bekymret. Sjovt, det mener hun ikke. Nej, lad nu være med at tale for 10. Hun kan godt tale for sig selv. Og hvad skulle det så hjælpe? Du lytter jo lige så lidt til hende, som lytter til mig. Sjovt! Vi vil miste hende bare. Hun er blevet stivsindet og hårdnakket. Ligesom sin far. Jeg er hendes åndelige beskytter. Du var engang hendes ven. Hvad sker der med hende? Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre længere. Jo, du gør. Can you find it in your heart to forgive her? Can you stop and see that's part of her? Let's try to obey. What part of her is dying to run away? Can you hear what he's trying to say? Can you find it in your soul to accept her? When she stumbles on your holy path, do you have to rip?
Måske skal vi tage til lægen med det der. Nej, jeg har det fint. Ariel, vil du have, at jeg ringer til dine forældre? Nej, du får gerne lidt alene, okay? Er du sikker? Ja. Okay, kom. Vil du have lidt selskab? Nej. Jo. Er du sikker? Ariel, jeg kan gøre. Kom nu, vi går klip af det. Kom. I'm
Jeg hedder Ren McCormick. På vegne af det meste af seniorklassen på Beaumont High vil jeg gerne foreslå, at lokalbestemmelse paragraf 4, stykke 16, altså lån mod offentlig landtid på Beaumonts bygrænser, den ophæves. Og jeg, Willard Hewitt, støtter dette forslag. Elever, må jeg få ordet? Endelig, pastor. Mr. McCormick, du ønsker at ændre loven, fordi du holder en fest. Og det er ret. Men det er min pligt at bekæmpe et hvert sådan initiativ. Og min erfaring siger mig, at for at gå alkohol og tage stoffer, og ikke mindst stensel, der er moralens vigtigt. Og jeg tror hurtigt, at du vil opdage, at de fleste her er enige med mig. Så med mindre, at du på nogen måde kan overbevise mig om, at der ikke er nogen fare ved at spille festplaner, så vil jeg muligvis tage mit standpunkt til fornyet overvejelse. Så nu, det kan jeg acceptere. Lad os tage en afstemning ved alle, der er klar. Undskyld mig, er der slet ikke en debat eller hvad? Nej, hør nu her! Debatten er over! Du tror, du bare kan komme her! Roger, sæt dig ned. Mr. McCormick har ret til at blive hørt. Ja, vel så! Tak. Jeg vil egentlig bare sige på, for jeg tror, at den her idé, den skræmmer mange, og det burde den slet ikke. Fra tidernes morgen har folk danset af mange årsager. De dansede for, at deres høst ville blive rig, eller for, at deres jagt ville blive god. De dansede for at vise fællesskab, og de dansede i hyldest. Mr. McCormick, jeg er ikke forstået. Og for, undskyld mig, pastor, for vi kan vide i salme 149, lovpris Herren og bryd ud i sang. Lad os hylde hans navn i en dans. Og det var Kong David, som vi har læst om. Hvad gjorde David? David, han sprang og dansede foran Herren. Sprang og dansede. Nej, han sprang og dansede foran Herren. Og forsikrer prædikernes bog og sikrer, at der er tid til hvert formål under himlen. Der er en tid til latter, en tid til gråd, der er en tid til sorg og en tid til dans. Ligesom der var en tid til jeres lov. Men det er der ikke længere. Nu er det vores tid. Vores tid til at hylde livet. For sådan var det engang. Sådan har det altid været. Og sådan burde det være nu. Pastor Mor er en virkelig intelligent mand. Det er du også. Og han er så stædig.
Og det er du, ikke? Jeg vil meget gerne være her for at overvære det, men jeg er nødt til at sige, at jeg er berolige i din tante og onkel. Ja, jeg skal være mor. Du har ikke noget valg. Gå nu! Pastor, jeg har et spørgsmål. Det er sent. Et enkelt spørgsmål. Pastor, før aftens møde gav I så byrådet besked på, hvad de skulle stemme? Vi diskuterede selvfølgelig hjemme. Men fortalte de, hvor de skulle stemme? Hvem der handler om mere? Gjorde de? Prøv at høre, pastor. Jeg forstår godt, hvad den her by har været igennem. Nej, det tror jeg ikke, du gør. For hvis du gjorde, så noget kan jeg opbygge hvad dine klassekammerater til at genåbne de sår, vi allerede havde lukket. Men de sår var ikke lukket. Hvis de var, så ville folk ikke stirre på mig på gaden eller afvise min mor i supermarkedet. De ville ikke boykotte min onkels forretning. Og de ville ikke fikse afstemningen i byrådet. Jeg mente, det var på tide at sende stopper for det her pjat. Pjat? Det eneste, jeg siger, hvem har lyst til at danse lidt? Og det eneste, folk heromkring kan tænke på, er på tårnet. Mester McCormack! Jeg ved godt, at deres søn var i natten. Og jeg beklager deres tab, det gør jeg virkelig. Men der er hans minde ved at lukke omverdenen ud, virker ikke? Og jeg er sikker på, at du har alle svaret, ikke? Nej, det har jeg ikke. Og du har tænkt dig til mig til rette. Nej. Ved du hvad? Du har ingen anelse om at sige dig igennem. Men... Mester McCormack! Pastor, jeg bliver bare... Mester McCormack, jeg vil gerne være alene. Det er det allerede! Det er vi begge to. Du og jeg, vi har begge mistet nogen, og selvom folk siger, de forstår, så forstår de jo ikke rigtigt. Jeg ved ved, at du stopper op 100 gange om dagen og spørger dig selv, hvorfor. For det gør jeg. Jeg spørger mig selv, hvorfor min far skred, om det var på grund af noget, jeg gjorde, eller noget, jeg ikke gjorde. Om jeg kunne have gjort noget for at få dem til at blive, eller... Jeg kan gøre noget nu for at få dem tilbage, men det kan jeg jo ikke. Og det behøver jeg ikke at stå og forklare dig, for du ved, hvem det er. Ja, det gør jeg. Så jeg kom til Bomar, vred og frustreret, og det føltes godt at provokere lidt. Og jeg ved godt, folk blev sure, og jeg er ked af. Men jeg prøver bare at komme videre, for jeg er så træt af at kigge mig tilbage. Og jeg kan ikke sidde stille. Det har jeg nok. Pastor. Jeg går nu. Prøv at høre, jeg ved godt, de gør, hvad de lød til med festen og alt det, men tak fordi de lyttede alligevel. Bryn? Ja? Jeg keder ikke bare lige til at kende dig. Tak. Thank you.
foran jer med tungt hjerte. Se i mine venner, som jeg faster på, at jeg hjælper med at finde klæder i livet. Og så er det aften skidt op for mig, at det har jeg gjort. For når jeg kommer til alt, så husker vi alle den forfærdelige aften for 5 år siden, hvor 4 unge mennesker mistede livet på Patrol Bridge. Alle her mistede nogen, de holdt af. En ven, en nabo, et barn. Og jeg, Vaja og jeg, vi mistede vores søn. Abby jo mistede sin bror, og på den ene eller anden måde fik jeg i hovedet, at mit tab var det største. Og min smerte var den dybeste. Men så i går aftes fik personen meget indfejende selv mig til at indse, hvor meget jeg holdt fast på det minde. Et minde, der tvinger mig. Og første gang i meget lang tid gjorde jeg noget. Jeg kan slippe. Og det var et forfærdeligt øjeblik. Det var frigivet. Så jeg tilbyder jer i dag den samme mulighed. Senere klassen på Bormund High har bedt om lov til at holde en fest. Og Rin, jeg synes, det er en god idé. Så vil I sammen med mig bede Herren om at lede og beskytte vores børn. Jeg er vild med hende og retning, det vil jeg tage. Og så kunne min mor, hun kunne lave sådan en